Det store findes i det lille. Man kan altid ville mere, løbe stærkere, løfte mere, gøre det bedre. Men når alt kommer til alt, er det kun de nære ting, det som betyder noget, frirummet. At have naturen lige her, fællesskabet, nogen at holde af, altid være tæt på hinanden. Det er det, der bliver tilbage. Vi er en by, der ligger på toppen. I mere end en forstand. Her er plads til at være barn. Og har plads til at være tryg. Legende, grinende børn er for mig bevis på, at livet er godt her. Det her er min by. Det er her alle mine venner bor. Jeg kender alle her. Og alle kender mig. Vi skelner ikke mellem land og by. Marker og skov møder vi overalt. Naturen er en del af byen. Vi tager os af hinanden. Ingen bliver ladt i stikken. Plads til at drømme. Plads til at komme hinanden ved. At hoppe op på cyklen og tage en tur i godt selskab. Det er livsglæde. Naturen, det er jo ikke bare et syn. Det er et sted, hvor man kan slappe af og være til. Er der bid? Det betyder ikke det helt store, for velværen er her jo. Et sted at samles. Et sted for årets gang og mening. Det er de faste holdepunkter, der binder livet sammen. At se sig tilbage. At få øje på alle de unge og alle de gamle, der står her endnu. Alder har ingen betydning. Her mødes vi på tværs af generationer. Luften. Vejen. Naturen. Byen. Det er min legeplads. Her har jeg det godt. Det giver tryghed at vide, at vi holder øje med hinanden. Vi har brug for hinanden. Hver aften bliver jeg betaget af det syn. Stilheden, der omfavner. Det er synet, der luller en i søvn.